Det er noget pis, det her, Nick. Okay. Jeg glæder mig til at slå mig. Okay. Ej, hvad fanden er det for noget, mand? Ej, hvor er det mærkeligt, det her. Den vipper sådan. Au, for helvede. Det er som om, den er rough, men den er også affjedret på en eller anden måde. Det er så mærkeligt, mand. Man slår mest overarmen, faktisk. Nyder du showet, Lars? Nyder du showet? For helvede, Mack Rides. No piss. Hvem har tænkt på det her? Ja. For helvede. Okay. Oh, wow. Hold da op. Okay. I got to go around on the red inside, but there's a